Denne vejledning viser dig, hvordan du tilføjer en netværksprinter. Gå ned i startknappen, gå op og vælg enheder og printer, og gå op og vælg tilføj en printer. Så vælger du denne her, og den printer jeg søger efter findes ikke på listen. Og her der vælger jeg bare den øverste og trykker næste. Og så skriver du navnet på den printer, du skal kobles på. Og trykker på søg nu. Så dukker de op forneden, du dobbeltklikker på det, og så står den lige og tigger et stykke tid, henter driver og ting og sager. Og så trykker du næste. Og så kan du vælge, om du vil bruge den som standardprinter, eller det egentlig bare skal være en af dine printer, og trykker udfør. Og så ligger den dernede. Husk, at du kan finde flere vejledninger på intranettet under IKT Informationer.